På vores klinik ligger priserne som regel omkring 50% under de danske priser, hvis du sammenligner med de billigere tandlæger i Danmark. Men i mange tilfælde vil priserne ligge på omkring 70% under de danske. At tandbehandling kan laves så meget billigere her i Ungarn, betyder dog langt fra, at vi går på kompromis med kvaliteten. Faktisk er der mange fra Vesteuropa, som tager deres tandlægeuddannelse i Ungarn, netop på grund af det høje uddannelsesniveau, der er her. Og de materialer, vi bruger på klinikken, er lige så høj kvalitet som det, der bruges i f.eks. Danmark eller Tyskland. Og faktisk er andet heller ikke muligt, fordi vi i Ungarn skal overholde de samme regler i forhold til tandbehandling som alle andre EU-lande. Så grunden til, at tandbehandlingen er billigere her, skyldes, at generelle leveomkostninger, såvel som boligpriser og lønninger, er væsentligt lavere her i Ungarn. Og derfor kan tandbehandling også laves til en langt lavere pris, selvom kvaliteten er den samme. Du vil derfor hos os få en tandbehandling, der kvalitetsmæssigt svarer til den, du får i Danmark, blot til under halvdelen af prisen.